Nej. Det er ikke så godt, det der. Så Rasmus og jeg, På tur i skoven igen. vi vil gerne sige, det var ikke os, der blev for længe op og ikke kunne sove. Vi sover aldrig her. Vi bollede damer og lad os lige direkte til at sove. For helvede, de drikker alle sammen for sin syge. Fucking damer og stive svin, der går tidligt i sengen. Vi smadrer dem, mand. De skal ryge telt op i morgen. Det var deres skyld. Det siger... Det siger det. Nej, det er meget værre. Det Jeg kan ikke få ham af i sengen. Det siger de selv. Kom herover og indtale en besked til i morgen. Vi er nødt til at vide, hvad vi har lavet i morgen. Godmorgen. Hvem er du? Ja. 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 Jeg er over fra Borgsmuslejr. Ja, hvem er du? Fandme hyggeligt. Hvem er du fra Borgslund Lejr? Du kan ikke rigtig sige det. Det ved jeg ikke. Jeg er på udkig efter nogen at snakke med, fordi at... Hvad hedder du, Jørgensen? Han er på udvikling for at få nogen at snakke med for Borgslund Lejr. Det hedder Jesper. Jesper er på udkig for Borgstående ude og kigge for lejre. Eller det modsatte. Fra Lejr fra Borgslund. Det er det samme. Nikolaj, du skal ind og sove. Har du rødt hash? Ikke lige nu. Var det godt? Jeg siger jo ikke, lige har rødt hest lige nu. Så er du i den forkerte lejr. Gå væk. Jeg har... Du lugter grimt. Du lugter grimt. Du lugter grimt. Jætterne ryger meget her. Du lugter. Du skal ind og sove nu. Du lugter. Gå væk med lyset. Gå væk. Du skal ind og sove Gå nu. væk. Gå væk. Gå væk. Kom nu. Han lugter. Gå væk med lyset. Hvis der er nogen lugter, så er der kraftet med dig. Nu skal jeg ind og sove. Nej. Han lugter. Gå væk. Nu stiller jeg den i seng. Gå væk. Jeg prutter ikke.